Jeg hedder Thomas Söderqvist. Jeg er chef herinde på Medicinsk Museum. Og jeg har været med sammen med Daniel Nusgaard, som har været hovedanker i at tilrettelægge den her event. Vi taler om genetik og fremtiden og det ukendte videnskab, som også foregår op i tankene. Meget sjældent får vi kontakt med den praksis, som ligger bag ved alt det her. Hvordan ser vores arvemasse ud? Hvad har vi for fejl i den? Hvilke variationer har vi? Vi kommer simpelthen til at tage igennem hele processen fra der, hvor det starter. Altså man afgiver en prøve, og vi har valgt det at fokusere på spyt. Det handler i bund og grund om at få nogle celler ud, så man kan få noget DNA. Det kommer jo ikke ud af himlen her, desværre. Så at vi skal simpelthen tage kropsprøver. Og det kan man i princippet tage hvad som helst, som indeholder rimeligt meget DNA. Man kan maskere finderne sådan her, så at man ligesom og så spytter man ud af det. Og det var det, vi tænkte, vi skulle gøre i dag. Vi har det samme, exakt det samme DNA i alle kropsceller. Vi samler det ind på den her måde, lægger det i en plastikpose, sender det med posten til Kalifornien, og så går Kalifornien i gang med næste skridt. Det er Kalifornien. Så. Nu er vi i Kalifornien, og nu skal vi ligesom have alt det her DNA ud fra spyttet. Så vi starter med at tage en lille prøve fra det spyt. Så tager vi det over et lille rør. Og så sætter vi det over på den her membran, så det kan binde til. Nu kan vi se, nu er alt vandet, og hvad det ellers måtte være, det er ligesom løbet igennem. Men på den her membran, der sidder alt det ned tilbage. Det vil vi så gerne have renset. Så bliver det nedbrudt, så det kan gå igennem. Så vi kører lige en tur til. Nu har vi så en oplysning af genomisk DNA. Den kan I sådan set tage med til næste post, hvor vi skal op for næste. Ja. Tilfølgelig. Ja. Der var lidt DNA. Mange tak. Ja, det er sådan, at den metode, man bruger til at lave opformere sit DNA, den kalder man for PCR, og det står for polymerase chain reaction. Og det man så gør, det er, at man tager sin DNA-prøve og sætter ned i maskinen og trykker start. Det er 2 mikroliter. Det der. Det er alt, hvad man putter ned i sin prøve. Så det er meget, meget lidt, der skal til for at få lavet meget, meget mere. Velkommen til spor 4. Nu har I fået oprenset og fået kopieret noget DNA. Så nu skal vi sådan set til at lave selve analysen. Og det foregår på de her, som vi kalder en genchip. Man kan ikke se lyset fra dem, fordi at, det kan kun ses, når det bliver, ramt af en laser. Og i øvrigt så de her lysende molekyler, de holder op med at virke efter meget, meget kort tid. Det vil simpelthen give et lyssignal. Det kan man ikke se sådan her. I øvrigt kan vi slet ikke se det, fordi det er kun, når det bliver bestrålet med en laser, man kan se det. Det er svært at sige, hvad man kan bruge det til, men det kan være, der er nogen over ved det næste bord, der kan fortælle det. Når man så lavet testene, så får man jo en masse ting at vide. Jeg har så fået lavet min egen gentest her. Så jeg har fået testet de her 1 million snips ved brug af de her forskellige teknologier her. Der er nogle ting, man selvfølgelig en masse ting, man prøver at finde ud af i dag. Måske en dag finder man ud af det her. Det her ved jeg også, at der er nogen, der selvfølgelig har kigget efter. Der, jeg ved, inden for ADHD gør man meget forskning i øjeblikket. Vil det sige, at du er sådan en blanding af en psykopat og en ADHD? Ja, så det var det, jeg tænkte. Og så ikke mindst optimisten er jo meget vigtig at få med.